Christian, kan du forklare sådan relativt kort, hvorfor har Gribskov Kommune fået den her hæder? Den grund til, at Gribskov Kommune har fået den her hæder, det er, fordi vi har lige udviklet vores nye jobsætterindeks, og der viser, at Gribskov er sprunget fra en 55. plads til en 5. plads i år, og det har de gjort, fordi I har brugt rigtig meget uddannelse. I har oprustet på uddannelsesfronten. I bruger mere uddannelse end andre jobcenter gør. Og det har resulteret i, at jeres ledighedsperiode sammenlignet med sidste år er blevet kortere. Altså, I bruger mere uddannelse, og det er til gavn for borgerne. Og det er vi selvfølgelig rigtig, rigtig glade for LO's side, fordi de ledige kommer i beskæftigelse af den vej. Så derfor synes I, ligesom, I skal have en erkendtlighed, som så er i kage.